Hej og velkommen til Dansk Motorsport Award 2023. Mit navn det er Søren Ignas, jeg er presseansvarlig på årets award. I dag er vi taget til Silkeborg for at besøge GMB Motorsport, som er afsender på den pris, der hedder Årets Talentpris. Samtidig er de nomineret i tre kategorier, og det skal vi indenfor at høre lidt mere om. Velkommen til. Wow, sikke en imponerende film. Så er vi gået indenfor, og jeg står her sammen med Henrik Lundgaard. Hej Henrik. Hej Søren. Du er jo teamchef for GMB Motorsport. Korrekt. Og jeg tænkte på at spørge dig allerførst 2023. Hvordan er det gået med dine øjne? Jeg synes, det har været et enormt spændende, lærerigt år. Ja. Vi har haft masser af succes. Vi har haft udfordringer, og vi har bare lært en masse. Og kan man ligefrem sige, at det er gået bedre, end I havde troet? Eller hvordan siger man det på jysk? Nu kom jeg ind i marts måned, så jeg kendte ikke helt forventningerne til sæsonen, men vi har været med til at afslutte en æra inden for GTE, som er Aston Martin, hvor vi også har været på Le Mans at køre. Ja. Det har været utrolig spændende at være med til, og specielt afslutningen på sæsonen, synes jeg selv var en stor succes for os. Så det vil jeg være glad for. Og kan du allerede nu sige noget om 2024? Hvad forventer I af 2024? Vi forventer, at vi har lært en masse af 23. Vi har et godt sammentømmerteam med en masse fantastiske medarbejdere her på GMB. Og de nye faciliteter, vi har fået her, har jo givet os nogle muligheder for at blive endnu bedre og markere os endnu mere både nationalt og internationalt. Jeg kan i hvert fald sige, at rammerne ser ud til, at I har mulighed for at blive en magtfaktor i dansk motorsport. Så det glæder vi os til at høre mere om. Tak. Og lige om lidt, så skal vi høre mere om den kategori, der hedder Årets Talent, hvor GMB selvfølgelig er afsender. Talent til Årets Motorsport Award er jo en af de store kategorier. Og Henrik, hvorfor er talent den vigtigste kategori for GMB Motorsport? Det er den, fordi GMB står for talent. Det er simpelthen et DNA. Vi vil så gerne gøre noget for talenterne. Vi prøver simpelthen på at uddanne vores mekanikere helt ned fra den spæde start, hvor de er unge og bliver taget ud fra ungdomsskoler. Vi har ingeniører, der ikke engang er uddannet endnu, som også kommer med os ud og bliver lært op. Og så ikke at forglemme kørerne. Dem prøver vi på at hjælpe så meget, som vi overhovedet kan. Så man kan sige, at det er næsten en del af jeres firmas DNA at hjælpe talenter på vej? Absolut. Det er en af hovedårsagerne til, at jeg gik ind og påtog mig den her rolle tidligere på året. Ja. Var simpelthen, fordi René Birk forklarer mig, at GMB Motorsport og så ungdom og talent, det hører rigtig meget sammen. Og det er vigtigt for ham, at vi hjælper de unge mennesker. Og det var det, der klikkede for mig, fordi det ville jeg rigtig gerne være en del med at arbejde med. Og så er I jo faktisk nomineret i tre kategorier, som sagt. Og en af de kategorier er jo så Årets Talent, hvor Gustav Birk er nomineret. Er han sådan et klassisk eksempel på dansk talent? Absolut. Gustav, der vinder U25 i år i TCR, er en af de eksempler på, at vi har haft mulighed for at hjælpe nogle personer her og op igennem rækkerne. Han er både med os nationalt og internationalt og gør det skide godt og vokser i det hver eneste dag. Så det er absolut en af eksemplerne på GMB og talent. Så man har sådan en fornemmelse af, at danske talenter har et godt sted at søge hen? Ja, helt sikkert. Vi vil gerne hjælpe så mange som overhovedet muligt. Men det er helt sikkert, at det er vores topprioritet at prøve at hjælpe talenterne og ungdommen her.
Det håber jeg, I har hørt derude, alle I unge talenter. Og til alle sammen, hvis endnu ikke I har stemt, så kan I stadig nå det. Gå ind på appen på danskmotorsportaward.dk og stem.